Hejsa! Jeg har lovet at lave den her video om, hvordan jeg laver dreadlocks med mit fladjern fra GHD. Først så skal jeg rive mit hår igennem, og mit hår, det har jeg vasket i går. Det gør jeg ved 5. dag, for at skåne det mest muligt, så det bliver lækkert og langt, tykt og kraftigt, og har flotte spidser. Sådan rimelig i hvert fald. Så tager jeg lige og deler mit hår op i 2 dele. Tager lige det øverste hår her, sætter op på hovedet. Sådan der. Så har jeg det hængende her ned omkring Heat Protector. Simpelthen en varmebeskyttelse til mit hår. Og inden jeg går i gang, så får det lige en god omgang af det. Det beskytter mest muligt mod varme. Sådan. Jeg starter lige med at vise, hvordan jeg laver rigtig beach waves i mit hår. Og det gør jeg ved simpelthen, jeg har delt mit hår op en ordentlig tot oven på hovedet. Så gør jeg simpelthen det, at jeg tager en stor tot hår her, og så snor jeg den simpelthen. Når man tager de større totter, så bliver det bare nogle rigtig flotte, naturlige krøller i dit hår, som sidder de næste mange dage. Så gør jeg simpelthen bare det, der påfører fladjern. Og så plejer jeg lige hernede i spidsen lige at runde den lidt en gang. Og så lader jeg den faktisk bare hænge, køle af, inden jeg gør noget videre ved den. Så går jeg videre til næste tot. Den får også lige en omgang. Starter bare hele vejen op fra roden af og kører stille og roligt ned og varmer. Og der skal jo faktisk ikke så meget til. Nu har jeg også lidt krøller i forvejen i mit hår, og det gør det nok lidt nemmere. Og igen. Så sørger jeg altid for at sno totterne væk fra ansigtet. For at man ligesom får det til at hænge ned. Men det er selvfølgelig smag og behag. Så bare beach waves. Så jeg fortsætter med store totter i mit hår. Og det får lige en omgang igen med den her varmebeskyttelse fra GHD. Ikke nok med at den beskytter håret, så dufter den helt fantastisk. Sådan der. Så begynder jeg igen fra en ende af. Jeg starter altid med det bagerste her. Og heroppe bagved må jeg gerne have det ser ordentligt ud.
Strammer man snor det jo mega fedt giver. Starter her fra den anden af. Skal lige siges, at man må gerne gøre totterne lidt mindre oven på hovedet, fordi at så holder det bedre op i selve hovedbunden, selve bølgen i håret. Og det nederste lag af håret, der kan man gøre totterne lidt større. Det ser man ikke på samme måde. Det er stadigvæk bare et super flot fald i håret. Den første tot. Nu ser jeg skide smart ud. Som man nok kan se, så har jeg været flittig med at lave totter. Nogle gange så laver jeg måske kun i alt 6 totter i mit hår. Men jeg har valgt at lave lidt flere i dag for at vise det lidt tydeligere, hvad der har af muligheder der. Og nu har jeg ladet dem køle af. Så det jeg faktisk bare gør, det er at begynde forsigtigt at skille dem af med fingrene. Der er jo mange måder at lave det her på. Og man skal finde sin egen, hvad der passer ind. For I kan jo godt se, at jo mere jeg snor hver enkelt tot, jo mere krøl giver det. Men sådan kan jeg godt lide det. Og jo mindre man snor dem, jo længere bliver faldet i håret. Førhen der lavede jeg rigtig tit det her, når der skulle ske noget vildt. Og der gjorde jeg det ved, at jeg snod mit våde hår for at få effekten. Og det tog jo en krig at få det tørt. Så sidst så sad jeg på YouTube og så en masse videoer om, hvad man kunne bruge sit fladjern til. Og jeg ville så gerne kunne finde ud af at lave de der beach waves. Det er jeg ikke så god til at lave med et fladjern. Men det har jeg altså fundet ud af på den her måde nu. Så plejer jeg lige at give det en gang lak i bunden. Så er jeg klar. Så kan man så for eksempel gøre det, at man sætter det op her foran med et par hårnåle, eller hvad man nu har lyst til, eller bare sætter det i en hestehale. Det er op til en selv, hvad man ønsker. Jeg håber, I kunne lide min video. På gensyn.